Mads Rasmussen, som også er verdensmester sammen med Rasmus Kvist, og de er begge ambassadører for Race Against Breast Cancer, er det altså her Rasmus Kvist målstregen foran Morten Jørgensen på næste rute. Men for at sige det som det er, så er der tæt sidevej der. Til at de kan komme op på sideklikkerne. KMR ligger på 3. plads i øjeblikket, halvanden næste efter, og det er Det danske mesterskab i letvægtsskytter fra herre 2007. Forsvarende verdensmester Rasmus Kvist, Fredensborg Roklub. Der er medalje her, og der er poser, der er pokal fra McKenzie. Fuldt fortjent. Hænder til Rasmus. Morten Jørgensen fra Næstved Roklub. Med til danske studenter lidt mere, og vi skal meget gerne have studenter på anden plads med til KR. Altså dagens første underløb. Hvor skal det i hvert fald heroppe fra? Kommer klar på 12 minutter forspring, så vi kan se næsten også fra Havsrup. 2 hold, 3 og yderligere 3 hold fra Bagsværd Roklub med i dette løb. Og foreløbig er der kamp om tingene mellem Sorø, Nikolaj Høgsmidt og Gustav Foss, og så bane 2, Miki Almqvist og Jonas Dahl. De ligger nærmest side om side herude, hvor vi nærmer os 1000 meter mærket. Og så er der nogen længere ned til de efterfølgende i løbet. Men det er Sorø og Bagsværd, det er meget frem på bane 1 og 2, og nu prøver Bagsværd at knække de 2 stærke roer fra Sorø. Det er Miki Almqvist og Jonas Dahl fra Bagsværd, der kæmper side om side med Nikolaj Høgsmidt og Gustav Foss. Og det er lige en vi er ved 1000 meter mærket. Vi er nødt til at forlade løbet nu, og vender tilbage om et slutforsøg. Vi skal lige have et billede, når vi får medaljen.